I Gentofte runder i dag de 40, og det blev fejret med et kæmpe skøjteshow. Men det er hårdt arbejde at være en yndefuld skøjteprinsesse. Det kræver is i maven at være skøjteprinsesse. Jeg synes ikke rigtig, det kilder i maven, men der er bare en lille sommerfugl. I dag var der 40 års jubilæum i Gentofte Skøjteløberforening. Det blev fejret med forestillingen Skatteøen med musik af Sebastian. 450 gæster var mødt op, og bag kulissen stod 130 kunstskøjteløbere parate. Jeg er meget spændt. Nervøs. For noget kunne risikere at gå galt. Jeg er lidt bange for, når der er nogle piger, der skal lave flyver, at der så er nogen, der venter. Så galt gik det heldigvis ikke, da de første pirater skøjtede ind på isen. Og til sådan et show kan alle være med. Så vi spænder både i, at man kan være meget dygtig, og man kan være meget nybegynder på isen, men også man kan være helt ung, og man kan være gammel. Alle skøjteløberne har trænet i flere måneder op til jubilæumsforestillingen i dag. For det kræver hård træning at være yndefuld på isen. Der, hvor man har taget benet op, og der så skulle jeg ned, så jeg ramte med bagsiden af knæene hele vejen ned med ben, og så fået et sår. Det gør rigtig godt. Efter de gule skøjteprinsesser har danset, er dommen klar. Hvordan var det? Jeg blev sådan lidt overrasket, fordi jeg vidste ikke, at min klasse de ville klappe så meget. Jeg sidder derovre. Jeg vidste simpelthen ikke, at de ville klappe så meget. Hver gang jeg kom forbi det hjørne, så klapper de mig. Jeg vidste overhovedet, at de ville klappe så meget. Det har været alle træningstimerne værd. Det sjoveste ved showet var nok, at der kom så mange og kiggede på. Fordi så får man helt dejligt i maven, og så kan man godt lide at være på isen. Og Gentofte Kunstskøjteløberforening er Danmarks største. En himmelglobus blev